Vitalis Kommune, der ligger en hengemt skat. Man skal ikke gøre flot for at indrømme, at der ikke særlig mange nødvendigvis kender til en af de mest afgørende dele af Danmarks historie, der hvor Harald Blåtand samlede det, til vi sidenhen kender som Danmark. I skal høre en lille smule om 1000 års historie på 7 minutter, og for dem, der er rigtig skrabe til hovedregning, så er det 142 år per minut. Så læn jer tilbage, hold godt fast og hold tungen lige i munden. Det her er det, vi skal igennem. I skal høre lidt om, hvad er 30 år egentlig? Hvad har vi fundet derude? Og når vi snakker rebranding, hvad er det så for briller, man har på, når man skal formidle? Hvad er vi ved at bygge, når jeg viser det til Vitalis Kommune i samarbejde med Nationalmuseet? Hvordan har vi drevet det her anlægsprojekt her ved at transformere i det her så smukt og meget sigende oplæg, jeg blev præsenteret for på Jordhøj til Moderne Museumsformidling? Hvad er det for en strategi, vi arbejder efter? Og i sådan et udviklingsprojekt, så er det vigtigt at have en rød tråd, nogle principper, når man skal navigere, hvor skal vi hen? Hvad er det for en rød tråd, en DNA, vi arbejder efter? Hvordan og hvorfor er det så vigtigt at have stram projektstyring og proceskommunikation undervejs? Og virker det? Nu er der sådan cirka 4 minutter og 50 sekunder tilbage. For 1000 år siden, der samlede Harald Blåtand det, på det tidspunkt var en lang række forskellige små, mindre kongedømmer til det, vi i dag kalder Danmark. 30 år enestående verdensarv, den ældste og bedst bevarede vikingeborg i verden. Det er dokumentation på Danmarks tilblivelse. Havde vi ikke 30 år her i Slagelse, så havde vi ikke været sjællænder her, eller havde vi ikke været danskere her på Sjælland. Hvor mange vidste det? Der er en enkelt to, der er flere, der nikker. Der er øl senere, så er det. I dag ligger der et lille museum derude. Det er en uudnyttet kronjuvel. For at formidle den her arv, vikingerne er vores fælles historie. Det er en rigtig tung arv at have på skuldrene for Slagelse Kommune. Slagelse har med 30 år opnået status på UNESCO's tentative liste. Det er den her venteliste, inden man bliver optaget på den rigtige verdensarvsliste. Så på baggrund af det besluttede man at sætte 25 millioner af til at udvikle et internationalt oplevelses- og videnscenter med hvad det kan gøre og gode ting for udviklingen i hele regionen. Hvad ser I her? Skjold? Det er rigtigt. I ser også en bunke 1000 år gamle brædder. Hvad er det for nogle briller, I kigger med? Er det det eneste vikingeskjold nogensinde fundet i Danmark? Eller er det øgetræshåndtaget, I fokuserer på? Eller er det resterne af angstens sved i de håndflader på den viking, som har båret det her skjold fra Norge til Danmark omkring år 980? Hvad er det for nogle briller, vi har på, når vi snakker branding? Vi lavede en konkurrence omkring et nyt oplevelses- og videnscenter. Vi vil gerne have et hus, vi vil gerne have en udstilling med undervisningslokaler og café. For ikke bare at tegne det, så lavede vi en konkurrence med bud fra hele verden. 51 teams, hele verden, alle de store teams, I kan komme i tanke om og med. PLH Arkitekter vandt, dansk firma. Deres bud hedder Skjoldet, skal lige pege rigtigt, og I kan fornemme. Det ligner resterne af vikingeskjoldet ude for 30 år. Som det ligger, arkitektur formidler. Arkitektur er formidling. Det ligger henkastet som et skjold tabt under slaget. Inde i det her hus er der udstilling, der er café, der er udsigt til selve fortidsmonumentet. Der er en udstilling omkring livet på Trelleborg, hvad for liv, hvorfor byggede Harald Blåtand de her borgere, hvordan angreb de. Alle pilespidserne, der er fundet på Trelleborg, har været skudt ind omkring en af indgangsportene, som også har været brændt af. Hvad er det for nogle historier, og hvordan blev Danmark egentlig til? Et udstillingskoncept med biografer, Rumle Hammerich, som vi kender instruktøren, der i øjeblikket instruerer næste afsnit af Broen. Moderne interaktive udstillinger om opbygningen, Danmark under pres, hvordan kommunikerede Harald Blåtand, hvordan var det egentlig, var det sin tvistskæg, der myrdede sin egen far, hvorfor hedder han tvistskæg, og vidste vi egentlig alle sammen, at den Bluetooth-teknologi, vi har i vores telefoner, der er håbet og bid for Rune Harald Blåtand. Der vil nikkes rundt omkring, der er mange rigtig oplyste her i dag. De historier vil vi gerne fortælle på en involverende og en aktiv måde, så folk kan få 30 år med forståelsen af, det er derfor Danmark blev Danmark. Vi er alle sammen danskere, vi er rundet af vores fortid, og vi har en forpligtelse til at fortælle andre om det. Michelle, har jeg halvandet minut? 2 minutter? Det var god tid. Den måde, vi har grebet det her an på, at lave udvikling fra et fortidsminde
transformere det eksisterende museum frem til det internationale oplevelses- og videnscenter. Det skal have nogle ben at bo på. Det er vigtigt med kapital. Slagelse Kommunes 25 millioner, de skyder rigtig godt i gang, fordi når det ikke helt i mål, derfor arbejder vi med kapitalrejsen. Vi fik 15 millioner lige inden jul fra Augustinusfonden. Vi arbejder med et andet ben med at forberede selv byggeriet, og så er det rigtig vigtigt undervejs at fortælle, hvor vi hen, hvor vil vi gerne hen, men allervigtigst, hvor kommer vi fra? Det er vores rettesnor. Det er indefra ud. Det håber jeg måske andre kan blive lidt inspireret af. Det er fint at fortælle om, hvor man gerne vil hen, men hvis man ikke har et stærkt fundament, når det blæser, så vælter man. Vi kalder det indefra ud. Først skal vi definere, hvad er det egentlig for nogle historier, der er på 30 år. Hvorfor er det den vigtigste del af Danmarks historie? Det næste lag er, hvordan skal vi formidle de her historier? Hvem skal vi gøre det sammen med? Og til sidst, der skal vi bygge det her hus, der skal farve de her historier. Indefra ud, det er vores DNA. Virker det så, den her form for historiefortælling, eller branding, eller rebranding? Det eksisterende museum blev bygget i 95. Fra 95 til 2013, der lå besøgstallet meget stabilt årligt med kommunal driftstilskud på ca. 29-30.000 om året. Hvor meget tror I, det eksisterende museum havde afsat til årlig markedsføring? 5.000 er det hernede fra. De havde ikke afsat noget. De fokuserede på nogle andre ting. Vi gik ind og løftede og hjalp dem med at lave markedsføring. Er det fordi, vi sidder gået, det giver vi det er ret effektivt. Og nu må vi hjælpe næste præg. Jeg skulle næsten tro, det er noget, vi havde øget, ikke? Det er pointen, vi venter på. I 2014, der er Slagelse Kommune besluttet at give lidt mere driftstilskud for at kunne lave gratis entré. Vi gik hen og hjalp deres markedsføring. I 2015 kom der 55.000. Og sidste år, der rundt med 80.000 besøgende. Alt sammen, fordi man kigger på, hvad er det, man fortæller, og man tør fortælle det. Det nytter ikke noget at have en rigtig lækker Michelin-restaurant i baghaven, hvis man ikke fortæller om. Vi er forpligtet til at fortælle om det, vi er rigtig stolte af som danskere, og hvor mange, der kommer med det nye oplevelse, så videre til at åbne 2020. Det må I selv regne jer frem til. Gerne under en god lidt sag. Fortsæt god fornøjelse.